Vi er til kåring af friserheste på landskuepladsen i Herning. Her skal vi følge Heidi og Jørgen Jørgensen fra Als. Ved bedømmelsen af parets heste høster de resultaterne af 17 års lidenskabelig avlsarbejde på et lille fritidslandbrug med heste som omdrejningspunkt. Forud for dommernes kåring af hestene ligger mange timers arbejde. Vi begynder derfor hjemme på Ellemosegård ved Nordborg. Jamen, jeg skulle træne hende her lidt til kåring. Sidste træningsdag. Kom, skal du med? Eller har du ikke lyst? Heidi Brix Jørgensen arbejder til dagligt på en maskinfabrik. Men når hun har fri, gælder det passionen for hesteavl og glæden ved arbejdet med gårdens 20 friserheste. Jørgen Jørgensen har også et fuldtidsjob ved siden af, men er opvokset med hesteavl og deler den fælles ambition om at avle friserheste på internationalt niveau. Vores gård hedder Ellemosegård, og vi overtog den i 1995. Vi startede ud dengang med lidt varmblodsavl, men blev ret hurtigt overbevist om, at det var friseren, vi skulle have fat i, fordi den kunne vi rigtig godt lide begge to, og vi havde hørt meget godt om den. Den var ikke så kendt i Danmark dengang. Vi holder hest på grund af, at vi godt kan lide at arbejde med heste. Og vi holder også hest, fordi vi synes, det er spændende. Det er et spændende projekt, vi er i gang med. At avle friser og være med til at udvikle friseren. Når jeg kommer ud i stald til vores hest, så føler jeg simpelthen glæde ved at komme derud, fordi de er så rolige og så venlige. Og de er glade, når man kommer i stallen. De vrinsker, når du kommer derind. Og alle vil gerne snakkes med. Så det er en fornøjelse at komme i stald. Dansk gode sind, det gør meget. Altså, når folk lærer en friser at kende. Vi fik at vide dengang, da vi startede med friserne. Nu skal I ikke tro, at I bare har fået en hest. I har fået et nyt familiemedlem. Og det er ganske rigtigt, fordi når vi ser på de friser, vi har, stort set alle sammen hænger meget ved os og kender os. Og selvom de har været udstationeret i Holland i et stykke tid, hvor de har været til bedækning, når du kommer derned, går ud i folden til dem, der går måske 10-15 heste i den fold. Den er ikke i tvivl om, hvem du er, når du kommer derned, ikke også? Og nu må du hellere tage mig med hjem. Ikke? De knytter sig rigtig meget til folk. Det tror jeg, det er alt overvejende, at når folk finder ud af, at det er den type hest, og den har de egenskaber, så er det selvfølgelig ydermere en flot hest. Det hjælper da også på dem. Friserhesten har en lang og omtumlet historie med udgangspunkt i regionen Friesland i det nordvestlige Holland. Den store sorte hest har dog i århundreder været kendt ud over Hollands grænser, som blandt andet skattet ridehest, eller kørehest for kongehuse og adelsfolk over hele Europa. Før 1900-tallet var det jo en let hest, stadigvæk samme racetype som den er i dag, med det altså sorte og lang mane og hovskæg og en velvet hals og det. Men der var de mere langbenede, de var lette. Og omkring 1920 så var det mere til landbrug, man ville bruge en friser. Så der blev de avlet tung, med korte forben og kraftige, rigtig kraftige. Og for de, altså de korte forben, for at de kunne trække. Ligesom omkring 1970, hvor ligesom 60-70, hvor traktorer kom i landbrug, så var der ikke så meget brug for at frise. Der kom de helt ned over omkring 600 friser over verdensplan. Og der har man så, i dag er man i gang med at avle dem tilbage til, hvad de var før 1920 cirka. Ja, vil I med ind? I dag er der ikke længere risiko for, at racen uddør. Over hele verden er der cirka 40.000 friserheste. Mere end halvdelen er i hjemlandet Holland. Men en stigende interesse for den rolige hest gør, at Danmark også spiller en rolle i udviklingen af den moderne friserhest. Det er faktisk meget forskellige mennesker, der har friserheste. Altså, det er børnefamilier, fordi man vil gerne have en hest, som er rar og omgængelig, også over for børn. Og det er folk, som har set hesten, som synes, jamen, det er lige den type hest, jeg kunne tænke mig. Der er nogen, der er til meget hård
Og de der sorte heste der, jamen de er... og så er det dem, som vi er også ved at få fat i dem nu, som også gerne vil ride dressur og gerne vil ud og starte nogle stævner og sådan noget, fordi vi er også ved at få heste af den kaliber, som kan magte det der. Arbejdet med at genskabe friseren som en ridehest er en langsigtet opgave, når der kun bruges avlsheste fra den internationale stambog, der blev oprettet i 1879. Jamen, der ligger jo en kæmpe udfordring i, at vi har kun det materiale, som vi har nu. Altså, vi kan jo ikke gå ud og hente fremmed blod en andre steder fra at krydse ind. Friseren er en renavl, og det vil sige, at vi har kun det avlsmateriale, vi har. Og der skal vi så, der ligger udfordringen så i at få kombineret de hopper og de hængste, vi har, de blodlinjer, vi har, og prøve at få det bedst mulige ud af det. Det er en stor udfordring, fordi man kan gøre sig de bedste overvejelser for at lave det bedste føl. Og man ved alligevel ikke, for det er naturen, der spiller ind. Du kan... Så det er spændende hver eneste gang, der kommer føl, ikke? Og der er det, hvad bliver det nu? Og der er jo rigtig mange, der spørger os, hvad vi vil helst have. Jamen, jeg siger, jeg vil have et sundt og rask føl, og så er det lige meget, om det er en hop eller et hængstføl. Så det er spændende hver år at se de føl, der kommer til verden. Det er simpelthen det, der driver. Avlsarbejdet er internationalt, og studeriet Ellemose tager jævnligt på besøg i Holland for at få hopperne med føl efter de bedste hængste. Håbet er, at der igen kommer efterspørgsel på dyre avlsheste, når den økonomiske krise på verdensplan klinger af. Holland har en rigtig stor rolle, fordi at det er nede med hængstene, de står. Så vi er helt afhængige af dem. Og jamen, dommerne kommer fra Holland stadigvæk, og det er rigtig godt, fordi det er en ensartet bedømmelse over hele verden. Der det er de samme dommer, der kommer til det hele. Så en højt kort hest i Danmark er lige så god som en højt kort hest i Holland. Danmark er et af de lande, hvor i forhold til vores indbyggertal, som har forholdsvis mange friser. Men I har en stor investering til at gå rundt på markerne i øjeblikket. Ja, det har vi. Det har vi. Og den bliver jo større og større, kan man sige, for hvert år, fordi vi lægger jo lidt til hvert år. Vi holder jo stadigvæk nogle hopper til. Vi har kørt 5 hopper til bedækning i år, og det håber vi da meget på, at det skulle lykkes for os, at der kom 5 gode føl. Vi har fået 3 gode føl i år. Situationen omkring afsætningen måtte da gerne snart til at blive bedre, fordi at ellers så begynder det at knive med pladsen også. Men helt klart, ja, det er en stor investering, og der er mange penge, der skal forrentes i det spil der. Men det niveau, I har på jeres heste, er det så kun Danmark, I afsætter i? Nej, det gør vi ikke. Altså, vi har heste gående med... Alle vores heste hedder Ellemose til efternavn. Så vi har heste gående, der hedder Ellemose i både Tyskland og Estland og England og Holland og Norge. Så Sverige har vi faktisk også solgt til. Så nej, det er bestemt ikke kun i Danmark. Vi har set en større og større interesse fra udlandet på vores heste i de senere år. Det høje niveau blandt de danske friseravlere bekræftes af de hollændere, der deltager i årets danske kåring. In Denmark the last many years the standard got much much higher. You can see the quality of the foals are very good today. They have to use the young ones in the future to breed on. And Denmark is a really a good breeding country. They know what they're doing. You use here some very good mares. The mare material is good, and you use good stallions for improve the breed. So I think Denmark is doing a good job. På Ellemose gård ser Heidi Jørgensen derfor med spænding frem til at præsentere studeriets heste for de hollandske dommere. En kåring er en bedømmelse af vores hest, om den er velegnet til avl, eller om man skal synes, at det var en god ridehest, man har i stedet for. Og dommerne, de vurderer den en 3-års, når den stilles første gang. Hvordan hovedet er, om det er et ædelt hoved, eller et uædelt hoved, eller om den har en lang hals, en kort hals. Benstilling bliver vurderet. De vurderer racetype, om de er sorte, om de har masser af hår. Selvfølgelig også skridt og trav bliver vurderet, og de vægter rigtig højt. De skal have en fremadgribende trav, godt løft foran. Det er jo et træk ved at frise, at de har de høje benløft.
Og det er sådan nogle ting, man vurderer. Og der er det jo så nogen, der rammer tættere på avlsmålet som andre. Og det er jo så de gode avlsdyr. Altså hvis man skal se hvordan den perfekte friser, der skal den være sort. Den skal have mane, hale, masser af pandelok, hovskæg. Det er racetypen. Den skal have en velvet hals. Velrejst hals også, de må gerne stå meget velrejst og kigge. Lange forben i dag. Ja, harmonisk hest. Runde former. Hvorfor er det vigtigt at få hesten gået? Det er det. For os er det i hvert fald vigtigt, fordi at det siger os lidt om, er vi på rette vej med vores avlsarbejde, eller er det forkert, hvad vi laver. Det giver os et fingerpege om, at jamen, når vi skal ud og vælge hængste til vores hopper, jamen, er det så de rigtige valg, vi tager? Det kan også være, at det viser sig, at de hopper, vi har, er forkerte. Det er slet ikke dem, vi skulle have, fordi de kan ikke, deres afkom er bare ikke god nok. Og det, den selektion, den er man igennem hele tiden. Den er man igennem hvert år efter kåringen. Vi har nogen, der går rigtig godt for, og vi har nogen, som det går mindre godt for. Og dem, der ikke bliver så godt kort, jamen dem vælger vi så at sige, jamen det er måske ridhest, de skal være i stedet for. Bliver de reddet, og så prøver vi at sælge dem som ridheste i stedet for. Dem, der går rigtig godt for, tager vi selvfølgelig ind i avlen her hos os selv. Så det er en vigtig del af selektionen omkring det videre avlsarbejde. Det giver dig et godt fingerpege om, jamen er det i orden, hvad du laver. Man synes jo altid, at ens egen heste, de er de bedste, og det skal man jo også synes, ikke også? Men når man så kommer på kåringspladsen og ser de andres heste, så har de jo altså også rigtig gode heste. Så der ligger så et andet aspekt i det. Det er også meget sjovt at komme ud og sammenligne dine egne heste med de andres, ikke også? Det er også en god ting ved kåringen. For at kunne bruge hopper i avl, så skal de være kort. Det er simpelthen det bedste, du kan, fordi du får det, man kalder i frisersprog, hedder det huller i papirerne, hvis de ikke er kort. Og selvom man kan se alle forældre i papir, så kalder man det alligevel huller i papir, hvis de ikke er kort, og det er ikke så heldigt. Den rigtige kombination af hoppe og hingst er ikke nok. Op til kåringen trænes der i lang tid med hestene, for at sikre, at de tager sig godt ud til mødet med dommerne. Jamen nu skal jeg lægge dobbeltlonge linerne over hende. Og dem lægger jeg først op i her, og så i bid, og så tilbage i gjord henad. Og det skal have gjort af begge sider. Kom så! Vi begynder cirka 2 måneder før kåring med at træne. Og jeg vil sige, det er faktisk hver dag. De har haft en enkelt fridag en gang imellem. Så jeg tror, de er ved at være glade for, at det snart er kåring. Jeg tror, den synes, det er kedeligt. Og jeg tror også, den glæder sig til, at det snart er slut. Jeg tror heller, den vil ud og ride en tur, når den er tilredet. Men det er jo en god træning, det her, for at kunne lære at blive tilredet. Op! Forventningerne til hoppen Annabelle er store af flere årsager. Først og fremmest hendes skridt, faktisk. Hun har en fantastisk skridt. Hun skridter godt over med bagpart, og hun bruger hele krop, når hun skridter. Man kan se, at hun bevæger ryg og bagpart rigtig godt. Så en anden ting, hun har en dejlig lang hals. Friseren kan godt have en lidt kort hals, men hun har en fin lang hals. Og det er lidt god nakke. Man kan sige, at hendes hoved er ikke helt så ædelt, og det trækker så lidt den anden vej. Hendes svage side er måske lidt hendes overlinje. Hun er lidt høj og hendes bagpart. Man kan se, at hun går lidt op. Det er faktisk gennemsnittet for friseren at gøre det her. Men man vil jo gerne have, at de har lidt længere forben og har en lidt mere lige ryg. Men ved at hun har så god en skridt, og hun har en rigtig god trav, så kan hun måske kompensere for det her. Ved at når hun traver, så kan hun godt trave under sig og løfte sig. Hun er speciel ved, at hun sidste år har beskadet et centralnerven, der sidder nede her i den her side af hovedet. Og er blevet lammet i den side af hovedet. Man kan se, at hendes ører der hænger. Og hun har en lidt skæv mul. Øjnene, det kan ikke sådan blink, men hun
klarer sig rigtig godt. Hun kan spise, og hun kan sagtens græs, også selvom det er kort græs. Man kan se, at hendes underlæb den hænger lidt her. Så, men da det ikke er en medfødt fejl, så kan vi godt stille hende til kåring. Det vil måske give lidt fratræk i hendes, altså ved hovedet. For eksempel, hendes hoved er ikke så ædelt at se på, men helhedsindtrykket skulle, altså rest af hest, det har ikke indflydelse på det. Kåringen kan give studeriet en ny stjernehoppe, i frisersprog kaldet stærhoppe. Vi håber over, hun bliver stærkort. Men jeg tror, vi skal være glade for, hvis hun bliver stambogskort på grund af hendes handicap, hun har. Og en stambog, altså en 3 år så ældre hest, kan kors i stambogen med altså ingen præmie, eller stambog med tredje præmie. Og det næste trin, det er så en stærhoppe. Og der kan de få anden præmie, og de kan blive stær med første præmie. Det er sådan de 3 eller 4 kategorier, der er. Hvad kan en god kåring betyde for jer? Altså, en god kåring betyder økonomisk nok, fordi en stærhoppe koster mere penge end en stambogshoppe, fordi den er jo så bedre eksteriørmæssigt, altså udseendemæssigt, og derved koster den flere penge. Og det er jo stærhopper, vi skal avle på. Jamen, nu skal vi have vasket Annabelle her til kåring, så hun kan tage sig bedst ud. Og det er første gang, hun prøver at blive vasket, så vi skal lige liste lidt med det. Men indtil videre, så gør hun det rigtig pænt. Det tager cirka et par timer per hest. Så spræger vi lige lidt showshine over her, så den kan blive silkeblød, faktisk. Det er tidlig morgen på kåringsdagen. Jørgen og Heidi Jørgensen ankommer til staldene i Herning. Det er faktisk gået rigtig godt. Vi var forud for vores tid, det plejer vi faktisk ikke at være. Vi plejer at løbe stærkt derhjemme om morgenen og læse heste, men vi var i god tid i dag, så det går stille og roligt. Ja, man begynder at få lidt sommerfugl i maven, altså, fordi vi skal lige gøre et par heste klar, og vi har en time til det. Så jo, nu begynder det ligesom at være der. At vi kan mærke det. Vi håber selvfølgelig på, at dommerne kan lide dem, og at de bliver kort op, så vi den ene, den er stadigvæk i følgebogen, så vi får den kort op i stambogen. Selvfølgelig gerne som stær, hvis det kan lade sig gøre. Den anden er i stambogen, og den vil vi selvfølgelig også gerne have stærkort. Så det er det, vi håber på, og så håber vi selvfølgelig også på, at de kan lide vores følge, fordi det er jo fremtiden i følgene. Jeg synes selv, vi har et par gode følge med, men lad os nu se, hvad dommerne siger til dem. Det er også et udstillingsvindue. Altså, vi vil selvfølgelig gerne med til kåringerne, fordi det er også, man bliver set, når man er med. Og hvis det går rigtig godt, jamen, så får man jo også sit navn nævnt. Ikke også? Så det er selvfølgelig en stor ting at være med til kåringer. Og det er da noget, vi gerne vil, og som vi ser frem til hvert år. Så det at komme op og snakke med alle de andre, som også har friserheste, og få en god snak om vores fælles interesse, ikke også? Og hvordan det er gået med dem, og om hvad de har fået at følge, og hvad de har med, og se de andres heste, og ligesom også have lidt at sammenligne med ens eget og de andres. Man synes jo, når man går derhjemme, så synes man jo, at ens eget er det bedste. Ikke? Også når man så kommer på en kåringsplads, hvor der er mange andre rigtig gode heste, så kan man godt se, så konkurrencen den er hård, ikke? Også, og der er efterhånden ved at være rigtig mange gode heste i Danmark, så det er rigtig sjovt at komme til kåring og se også de andres heste. Hvad skulle du ned og ligge for? Du var ren. Mens Heidi går i gang med den sidste finpudsning af hestene, har Jørgen en særlig mission, der også skal forbedre chancerne for en god kåring.
Jamen, jeg skal over og lige have snakket med dommerne. Jeg har en attest på den ene af vores heste, fordi den har fået en skade som ung, som påvirker dens nerve. Den har en nervesiddende side af hovedet, som trækker i ørerne og i øjnene og mulen. Og det vil jeg gerne give dem en attest fra vores dyrlæge på, at det ikke er en medfødt defekt, den har, men en skade, den har fået. Også ligesom for, at de er klar over det, når de skal bedømme den. At der ikke skal være nogen misforståelser. Så derfor vil jeg prøve at kontakte dem og give dem den attest her. Hallo. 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 I wondered, I have a paper here from our vet. I wondered if you want that now or you want that when the horse comes. It has damage. Oh yeah, okay. You take it now? I can, yeah, I can take it out. Kåring begynder med føl og ungheste. Her skal hingstefølget Mozart Ellemose i ringen sammen med sin mor. Helhedsindtrykket og førstehåndsindtrykket, det tæller rigtig meget. Og ved at de lige får den sidste finish her, det kan måske gøre en præmiering op og ned. Lige om lidt, når de er klar til det derude, så skal vi ud og have ham her vist frem for dommerne. Og de skal lave en bedømmelse af ham, både af hans eksteriør og af hans bevægelser. Han får lov til at løbe frit derude, så de kan se hans bevægelser. Thank you very much. Thank you very much. Jeg fik en første præmie. Så det er vi jo rigtig godt tilfreds med. Skal vi have begge piske? Ja. Kom, se det. Kom. Men det betyder jo, at det valg, vi har gjort med at lave ham her med den hingst, det har været rigtigt. Og at resultatet er blevet godt. Så det er nok ikke sidste gang, vi har prøvet det, selvom man aldrig kan være sikker på, at det kommer en mand til. Faktisk imponerer Mozart dommerne så meget, at føllet kommer i ringen to gange mere og kåres som dagens bedste hingsteføl. Ja, og der var klappet! Hey, hop, hop! Oh, very good. Excellent. Very good. Sådan. Lykke med det. Congratulations, huh? Very good. Yeah. Nu gælder det kåringen af den første hoppe fra Ellemose. Den 5 år gamle Ytske er allerede optaget i stambogen og skal derfor forsøge at komme op i en højere kategori. Jamen, hestens form den er god, men den er lige rigelig anspændt lige nu. Og det kan vel godt betyde, at den ikke kommer til at vise sine bevægelser, som vi gerne vil have den skulle. Så det er lidt spændende, hvordan den reagerer, når den kommer i ring nu om lidt. Jeg tror ikke, de rykker hende længere op, end det, hun går nu. Det betyder, så får hun en tredje præmie. Det er selvfølgelig mere, end hun er, men vi ville jo gerne have haft en stærhop. Det betyder så bare, at det nok ikke lige er den, vi skal arve videre på. Og at den skal være ridehest eller sådan noget i stedet for. Fordi hvis den ikke kan få en tredje præmie, så synes jeg ikke, det vil jeg gerne have, at den har fået. Efter at have fordøjet skuffelsen med den første hoppe, der sættes til salg som ridehest, er tiden nu inde til at lade dommerne møde Annabelle. Hun er så ud af nogle rigtig gode blodlinjer, og hende kunne vi måske godt, hvis hun blev optaget i stambogen, vælge at lade blive og avle på. Det var en rigtig, rigtig god trav, og den viste en super skridt. Så jeg håber, hun får lov til at komme igen. Huha, nu bliver man nervøs. Det betyder da rigtig meget, fordi det er da vigtigt, hun
går som nummer et, så er der en chance for, at hun kan blive stærre også. Og det er jo det, vi ønsker. Så det tegner godt indtil videre. Yes. Thank you. Thank you. Tak. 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 Så dygtig. Ja, dygtig. 2 måneders træning hver aften. Yeah. Yes. Yes. Tak. Det var super. Det er fantastisk, at hun blev stærk hårdt, fordi det betyder jo rigtig meget, for når det er vores egen avl, vi går med her, så er det jo ikke helt skidt, det vi går og laver. Jeg synes, det har været en god dag, og det er forløbet rigtig godt. Vi har fået nogle rigtig gode resultater ud af vores anstrengelser. Så vi er rigtig, rigtig godt tilfredse.